I dag er vi taget ud i naturen, for at jeg skal skyde nogle billeder for et taskebrand. Jeg har lavet flatlay billeder derhjemme. Nu skal vi have dem fysisk på, og det er der Nick han kommer ind. Han skal være model for mig i dag. Det er også en lille smule koldt, så jeg vil gerne lave noget kaffe til Nick og mig. Velkommen til Nøjesfilm. Alrighty. Ja, jamen skål. Skål. Det er min favorit måde at drikke kaffe på, selvom det er koldt. Aeropress. Ja. Ind i skoven. Ind i skoven. Sindssygt. Ja. Det er en god investering, du har gjort det der. Nå, Men, du har jo nogle produkter med, som du skal skyde, og det, du fik lige sagt hurtigt, det er nogle lædertasker. det er nogle lædertasker, det er nogle punge, og det er nogle sleeves til, til computer og sådan nogle ting. Og jeg har et enkelt sæt høretelefoner, jeg har fået af et firma, som jeg lovede at bytte med nogle billeder for. Ja. Så jeg skal også lige låne dig på et tidspunkt i dag til lige at tage lidt billeder af de høretelefoner. Pisse godt. Ja, og så har vi selvfølgelig taget nogle props med. Altså jeg har taget lidt forskellige med, en lille hobbykniv, ikke en hobbykniv. Du tager en kniv med. En lille, hvad hedder sådan en? Sådan en lille lommekniv. Ja, sådan en lille lommekniv, ja. Og lidt forskellige ting, og så har jeg også taget mit pas med, fordi det er så moderne at ligge. Det har jeg også taget med, tror jeg nok. Nå, så er vi også klar til at tage ud af landet. Ja, lige præcis. Og det der er jo med det, det er jo, at hvis du er to, ligesom mig og Nick vi er, som der tager rigtig mange billeder sammen og sådan noget, der man kan jo selvfølgelig altid bruge hinanden som modeller. Men jeg synes, vi skal komme i gang med at få sat noget scener op og finde nogle steder herinde i skoven, vi kan bruge til noget. Ja. Altså den her skov, den er kæmpestor. Så vi får lige vores kaffe her, tager måske lige et par billeder her, og så kører vi videre. Fordi som sagt, så har jeg været herinde før, og det bliver så dope længere. Cool. Så lad os bare komme i gang. Skål! Jeg elsker at være ude i naturen. Ja. Det gør jeg virkelig. Men der er også noget andet. Det er jo, at jeg er begyndt at have et andet kamera med, når jeg er lidt rundt. Ja. Det er du også? Ja. Ja. Altså det er jo, altså det er jo ikke nyt, det er ikke men nyt, det er måske lidt nyt, fordi at vi ikke har gjort det et stykke tid. Men ja, film. Jeg tror, jeg har simpelthen glemt, hvor nemt det er at have et point and shoot filmkamera i inderlommen. Ja. Og det tror jeg også bare, jeg vil begynde at have fra nu af. Jeg har haft det et stykke tid. Jeg har godt nok ikke lagt noget op endnu. Jeg tror, jeg har fremkaldt én film, hvor jeg har haft den med på nogle forskellige jobs, hvor modellerne lige så prøv lige at stille jer, ikke? Hvad har du med? Jamen, Yashica T4. Ja. Som jeg jo har fået af min kærestes mormor, som havde det i gemmerne oppe på loftet. Det er så fedt. Jeg har Olympus med, og det er faktisk etteren. MJU1. Ja. Og det er jo så den, som der egentlig ikke er så hyped. Ja. Jeg har haft toeren før. Den solgte jeg, fordi at jeg har brugt så mange andre af mine point and shoot. Og det der egentlig er forskel ved de her kameraer, det er, at den ene den er 2.8, tror jeg kan huske. Og den her, det er 3.5. 3.5. Ligesom T4'en faktisk. Yashica T4 er også 3.5. Ja. Carl Zeiss optik. Og når det er point and shoot, what the fuck, så er det fuldstændig lige meget. Det handler bare om at bare trykke den af. Så er det bare for at være hipster. Det super fede for os med at have point and shoot med i inderlommen, det er jo netop, at vi kan gå og lynhurtigt lige snappe lidt behind the scenes, når vi er ude og lave sådan nogle ting, som vi er i dag. Hvor vi egentlig ikke som sådan har tid til at tage billeder for os selv, men mere for et eller andet brand. Så er det fedt lige at have den her med, fordi den kræver ikke meget omtanke. Op, bang. Altså anbefalinger til billige point and shoots, noget der er nemt at komme i gang med. Det kan være, at folk lige er så ude og smide dem i kommentarfeltet. Yashica T4, den er ikke billig. Nej. MJU1, den er billigere end toeren. Ja, men så har jeg jo så et Canon Primo 5 derhjemme, som Jonas Risvig skyder kun med. Det koster 50 kroner. Og det tager fucking sejt. Ja.
Så der er i virkeligheden ikke den store forskel. Jeg tror, folk betaler mange penge for hypen. Og så er der nok også rigtig mange af det bedste. Så er det gået i stykker. Ej. Og så heldigvis point and shoot, det kan fandme holde til noget. Ja. Så har vi også prøvet det. Vi har også prøvet det. Nemmere at ligge i inderlommen, hvis du kan finde ud af det. Hvis man kan finde ud af det. Vi skal videre i skov. Ja, vi skal faktisk tilbage her igen. En hel del produkter, så lige præcis. Lad os gøre det. Lad os komme videre. Længere ind i skoven? Meget længere. Jeg har ikke været her før. Nej, det har jeg så heller ikke. Det er fandme langt ind, men det er... I love it. Jeg har taget en masse billeder. Så en masse billeder, og du så et spot deroppe. Ja, med nogle blade, der er helt visne. Lad os gå derop. Lad os gå derop. Okay. Ja. Du har en masse små ting med. Små læderpunge. Små læderpunge, ja. Og nu jammer vi egentlig bare. Vi bruger nogle af de fede farver, der er heromme bagved, til ligesom som baggrund til nogle af produkterne. Og så prøver vi at lægge lidt ned på jorden, og vi prøver at lege lidt med, om vi skal have nogle billeder af det, hvor det kommer op af lommerne og bliver brugt lidt. Lige præcis. Så igen, som Pau sagde i starten af videoen, levere nogle billeder til kunden, så de kan vise deres kunder, hvordan sådan et produkt her det er i rigtig brug eller i fysisk brug. Lige præcis. I stedet for bare billeder af, hvordan den ser ud. Så det er der, hvor vi er lige nu. Det er der, vi er på, ja. Og samtidig prøver vi at tage lidt analog på vores point and shoot, og vi prøver at få filmet et godt afsnit til jer, og vi prøver at finde det rigtige sted og køre rundt ind i en skov. Jeg kan ikke finde ud af det mere. Nej, og vi har en time tilbage. En time, så er det mørkt. Så det hele det skal bare gå lidt hurtigt. Så vi sætter i gang nu, og så må du nøjes med at få lidt b-roll af, hvad der foregår. Go! Det billede, jeg tænker, jeg vil skyde med dig, Nick, ja. Det er, at du står her og lige ved at arbejde ude i skoven, som man gør så tit. Og så lægger jeg lige et par gule handsker op, for ligesom at, fordi nu er computeren, den er sort, mappen, den er sort. Ja. Og så tænker jeg lige, at jeg har nogle andre props, lige stille lidt rundt omkring, ikke? Du er i gang med at fortælle en historie. Jeg er i gang med at fortælle en historie om ham her manden, der har den her, ja. Han er nok også typen, der er ude og arbejde all over the place. Jeg har brug for en solid marketering computer. Lige præcis. Og det her mærke, som jeg skyder for, der, de kører også rigtig meget motorcykel. Så det må sgu bare ikke være for kaffe ting. Så det er lidt det, jeg tænker. Klart. Jeg tror, for både mig og Paus vedkommende, så handler det om at gå den der lille ekstra mil, når man har med en kunde at gøre. Vise, at man egentlig har sat en masse tid af til at tage ud i en skov, sætte et scenarie op og fortælle en lille historie omkring det produkt, man vil tage billeder af. Og vi har ikke nævnt hverken det produkt, jeg skyder, eller det produkt, Pau skyder af. Vi har ikke nævnt deres navn, og det har vi gjort af den simple årsag, at det skal ikke hedde sig, at vi på nogen måde er sponsoreret. Det er vitterligt bare et... Altså, jeg har et job, og du har et job, og når vi har et job, så kan vi lige så godt tage jer med og vise, hvordan vi egentlig har det. Og vi hygger os helt vildt meget med at få lov til at filme lidt af det, vi render og laver. Ja, og bare så I kan se, at vi faktisk også laver noget andet. Så fuld smadret på billeder. Fuld smadret på det. Nu er der seriøst ikke noget lys tilbage. Nej, den er lige ved at være der. Jeg kører også ISO 1250 lige nu. Ja. For, altså, det kan godt være jer derude, når I ser videoen, at det ser meget lyst og fint ud. Men når man skyder billeder, gerne vil have shutteren lidt op og blinden lidt op, fordi når du skyder produkter, så hjælper det ikke noget at komme ned på en 1.4, fordi så er der jo ikke noget af det, der er skarpt. Præcis. Så du skal i hvert fald have den op på 2.8 og deroppe efter. Det er jo flat lag, så det er okay. Ja, det er for mørkt. Det bliver alt for mørkt, alt for hurtigt. Det går stærkt nu. Ja.
Kommer ikke til at lave mere. Nej, klokken den er 10 minutter i 4. Om 20 minutter, så er det mørkt her. Jeg tænker bare, at vi bliver nødt til at lukke og slukke videoen, fordi lige om lidt, så kan I ikke se, hvad vi laver, og vi kan ikke se, hvad vi selv laver. Og det gider vi sgu ikke. Nej, overhovedet ikke. Fik du det, du skulle bruge? Sådan cirka. Ja. Jeg tror lige... Ja, det gjorde jeg. Ja. God model. Tak. Og fik du dit? Helt, ja. Jeg fik det, jeg skulle bruge. Ja. At man godt kunne bruge noget mere, det er sådan noget helt andet. Det kan man altid. Og så har jeg... Ja, så har jeg lige 12 skud tilbage på den her. Jeg har taget 16. Hold da kæft. Og jeg har taget 14. Nå, ej, Så, like og subscribe, hvis I stadig er nede med os. Ja. Det håber vi. Nå, også film vi ud fra. Ses næste gang.